Ja, så det er, jeg skal lige høre, det er en teske kanel. Kanel. Økologiske til og med. Ja. Okay. Cinnamon challenge. Go. Hvad skal jeg? Spil ud skovbunden. Ej, for, jeg skal have mere. Ej, for satan. For satan, det brænder. Hvad satan? Hvad er det i halsen? Kelly, han har noget, der kan få det der væk i halsen. Du har lige den rette alder. Er det bedre nu? Det stopper ikke med at være sjov. det var, at vi skal tage noget mere vand, og så tage en tår og drikke i stedet. Jeg overlevede. Sådan.